Halløj, og velkommen til. I dag, der skal vi spille en challenge, og det skal vi, fordi at Wild Weekend, som var i sidst, så når I ser det her, den med Rift og Bouncers, den slutter snart. Det gør den faktisk om 6-2 timer. Så jeg tænkte, jeg vil lave en challenge inden, og det er No Jump Challenge. Og grund til, at jeg prøver den inden, det er, at så har jeg alligevel en lille mulighed for at hoppe, uden at hoppe, ved hjælp af Bouncers. Vi kommer op i luften med Rift og er flere launch pads, så det er nemmere for mig at komme rundt. Så jeg tænkte, så ved jeg godt, at når I ser det her, så er der en anden Wild Week, og den, det jeg hørte den skulle være, den er ikke sådan super spændende. Så vi gør det her sted for, og ja, jeg er igennem i weekenden, så derfor så optager jeg lige derinde. Så vi går ind og unbinder jump, som den. Jump. Ikke med det. Den der. Og så, så må vi bare se, hvordan det går. Det skal nok gå rigtig galt, og igen, når jeg har lavet de challenge her. Jeg hader ikke mig selv. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg er bare ikke klogere. Så, ja. Det. Ja, det er jo ikke en smart idé, det her, fordi jeg kommer 100% til en fight, så tænker jeg, nu hopper jeg lige op, og så prøver jeg til high ground, og så sker der ingen skid. Det, det glæder vi os til. Det bliver rigtig godt. Wait! Det havde jeg ikke lige tænkt over. Det, man kan ikke engang hoppe ud af bussen. Det, oh my god. Nå, ja. Den gør det selv. Så vi kan ikke hot drop, basically. Lad os lige tage den med det samme. Jeg kan ikke redeploy. Jeg er jo ikke helt gennemtænkt det her faktisk. Overhovedet ikke. Der løber også en. Der er en kylling. Nå, okay. Pludselig lidt sværere, end jeg havde regnet med. Det er jo ikke så godt. For redeploy med også på jump. Altså, hvorfor kunne det ikke være en anden knap? Synes jeg da nok lige. Ej, det. Wait, jeg kan ikke bruge konen. Tror jeg ikke. Så skal jeg. Wait. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Så den kan jo. Ja, okay. Det kan godt være, at det gik ind under noget andet, når man deployede den. Men nej, det kan man ikke. Kom her. Hvorfor kan jeg ikke bygge det her? Den bugger jo. Ej, så fast. Wait. Nej. Wait. der var sådan lidt fanget nede, føler jeg. Tænk, du ikke det nu her? Hvordan er det okay? Tak. Wait. Fixed. det kan man selvfølgelig lægge nu. Ja. Yes, super. Vi lærer alle ting, man ikke kan. Det er så godt. Vi lærer, at jump faktisk er en rigtig vigtig funktion i Fortnite. Jeg skulle sige Minecraft. Jeg skal altid til at hoppe, når jeg sniper. Og det kan jeg jo ikke. Nej, sådan der. Hvordan er kylling igen? Jeg tror altid, at kyllinger er det personer. Wait. Så skal jeg også ned. Ej, det er skuffet. Fucking hell, okay. Dem blev folk taget rundt med. Jeg kan jeg føler vant til, når jeg skal uncrowd, så at jeg så bare hopper. Det kan jeg heller ikke. Hvorfor er så mange med det der railgun i det her game? Det forstår jeg ikke. Altså, der er helt vildt mange i forhold til, der plejer.
Ah, fuck. Nej, jeg misser alt. Jeg vil med at prøve at hoppe. Jeg kan jo ikke hoppe. Selvfølgelig kan jeg hoppe. Jeg ved det godt, men... Okay, det er også første game. Jeg skal lige vende mig til ikke at hoppe. Det er ikke nemt. Det er det godt nok ikke. Fordi man paniktrykker på space hele tiden. Åh, der er ikke mere, jeg skal trykke. Det er mere, jeg skal trykke ved det. Det er... Åh, specielt sådan faktisk der. Jeg vil ved med at trykke space, for jeg tænker, nu hopper jeg. Men det kan jeg ikke. Men fin start. Nå, men jeg skal jo til Craggy så, eller sådan noget. Det er jo fint, at man behøver ikke vælge. Man kan ikke rigtig vælge så meget, hvor man vil gerne vil lande. Det kan jeg også noget. Ja, yeah, det er lidt træls. Sådan der, man bliver så nemt snipet, når man ikke kan hoppe. Jeg står heller ikke, hvorfor folk så gerne vil zonefighte. Ja, zonefighte ikke engang. Ja, jeg er nok død her. Ej, tønderne er taget. Nej! Ej, det er så træls. Det er faktisk det værste. Det er, når man kan... For man ved godt, at chancen for, at man bliver snipet, når man ikke hopper, mens man går, den er ret stor. Ja, yeah, jeg vidste det måske for alle tingene. Nej, lander en her. Hvad? What? Why? Så tager vi... Vi tager herover. Nej! Jeg kan selvfølgelig hellere komme af ziplinen. Så... Ja, yeah, der skulle jeg ikke lige ned. Har man altså. Og ja, man lærer sgu mange ting. Så man går på ziplinen, så er man der for at blive. Indtil man selv bliver smidt af. Okay! Yep. Super. Der blev jeg lige fanget under, det er lidt træls. Ej, jeg mangler bouncers. Det er helt vildt. Nej, igen. Wow. Jeg prøver at hoppe. Det kan jeg jo ikke. Jeg er en idiot. Åh, oh, fuck. Kommer der ind i UFO. Let's go. Ja, det skal ikke være en del. Selvom, igen, jeg kommer ikke så langt væk, så... Skal jeg skyde den der, før han skifter? jeg må godt bruge den, for ellers har han taget den med mig, og det magter jeg ikke. Så jeg må godt bruge den. Wait. Hvor er han? Er det ham der deroppe nu? Skyder ham derop? Er det en anden? Nej! Der gør jeg landet på med UFO. Oh, voice crack. Der gør jeg landet på med UFO'en, der sendte jeg ham bare til munden, men det har han selvfølgelig ikke forholdet af mig til. Ej, det var også lidt... Jeg ville ikke mene, at jeg ville bruge en UFO overhovedet, så det er også fortjent nok. Men det er fordi ham der... Jeg ville bare ind i zonen, og så... Du er mod en, der er ved at smadre en UFO, for at skal tage den anden, og det er gået over mig, og det vil jeg ikke magt. Hvad fanden lavede hun her? Hun skal bare nakke den kylling! What the fuck? Gør lige, han bare committed.
Cool. Klokken er lige nu 15:00. En time har jeg tilbage, jeg klarer den challenge. Eller jeg har princippet uendeligt, men altså det sker ikke efter klokken 4. Fordi uden bounce og sådan noget, altså det kommer ikke til at ske. Så ja. Jeg må se om jeg klarer den. Hvis jeg klarer den, så er det øv. Man kan ikke vinde hver gang. Hvis jeg klarer den, så er det dejligt. Håber på det sidste, men jeg tror mere på det første. Jeg har heller ikke været heldig med solen en dag, føler jeg. Altså først tvinger spillet mig herover, fordi jeg ikke... Eller gør den. Jo, det gør den lidt, når jeg ikke kan hoppe. Altså, jeg er forced til at komme ud herover af. Og så sender den solen i den anden retning. Altså, hvad... Han har en big shotgun. Det er ikke så fedt, når jeg ikke har en shotgun. Lagmand eller mig? Ingen lagmand til dig. Fortjent. Altså, hvad skal man også med en shotgun? Am I right? Den er sikkert ikke. Nu er det lidt træls at sætte lagmand i gang. Nu er det sniper hammer, som misser ind på scenen. Nej! Jeg ved ikke, hvad de tænker, når de spækker mig. Fordi det er sådan noget, det er sådan noget, de ser. Altså... Okay, den har jeg allerede. Det er ikke kønt at kigge på nogen måde. For fucking L, et chok, jeg fik, mand. Er du der? Holy shit. Hvad er det der launchpad? Oh my god. Sneaky, sneaky. Hvad han laver min strategi her med? Let's go. Nej, jeg fik ham ellers rappet en del. Han lasede fucking meget ham der. Ej, det var min chance det der. Det måske vil jeg aften af jer, og ikke skulle først. Ah no. Ej, det var træt, for jeg havde nemlig ramt ham en del. Og så ham den anden, han pusher mig. Og der vidste jeg godt, jamen så går det galt. Fordi jeg får ikke chancen to gange. Det gjorde så lidt, men ikke nok. Så. Jamen den er... havde det været ham den anden, jeg havde mod, så tror jeg, jeg havde en chance. Ham der, han var dygtig. Hvorfor er der en her? Fortjent. Jamen altså... Sådan noget der, det er skuffet. Jeg måtte hoppe der igen, det ville have været meget nemmere. Nej, så tæt på! Det er så svært, når man ikke må hoppe, og når man er så langt i game, og ikke har nogen bouncers. Ej, man kan bare ikke fight. Det er ikke godt. Var der bouncers til den der? Det var der ikke. Okay. Nej, den lander der. Hvorfor lander der en der? Jamen altså. Du har så mange muligheder at vælge mellem med. Det har jeg ikke. Kunne du godt lige give mig den? Fuck. Nej. Skuffet. Oho. Cheats. Læg min shotgun. Det er glemt. Jeg kunne gå på min shotgun, for der står. Der skal sgu da følge ingenting. Og i dag, han ikke. Ramme, så altså så havde det... Hvorfor rammer jeg ikke lige så skud der, what? Nå, det gør, at jeg lige kan nå at spille mere, det er heldigt. Eller uheldigt, hvordan man nu ser på det. Jeg troede, jeg havde en shotgun, det var jeg overbevist om. Jeg må gå op på det slot. Det virker selvfølgelig ikke, når der ikke er noget i den. 13 minutter. Et godt game. Eller død af spawn, og så prøv igen. Okay, jeg når en mere. Hvad? Nej, jeg tror, han droppede mig en skar, what? Nej, nej, så går jeg trykker ud på den anden skærm. Nej, hvorfor gør den? Hvorfor er der en der? Hvad? Så kan jeg nu en sidste. Hvorfor er der en? Oh my god. Hurtig, jeg har kun 5 minutter. Spil, kom nu. Hurtig.
Jeg gør død opspor, men hvorfor jeg ikke? Ja, han nærmer sig. Jeg ved godt, han er jo der, men jeg har ikke en shotgun. Igen, altså det er 4 game i træk, jeg ikke har en shotgun. Hvorfor er der ikke en shotgun? Jeg tror, det er en time siden, jeg har set bouncers eller sådan noget. Og shotgun, det er 4 game i træk, opsporen, jeg ikke har fundet en shotgun. I don't like it very much. Hvis jeg ikke når det er det sidste forsøg, for der er 2 minutter til den 4. Så. Ja. Hvor er med hot med sådan jo? Han er bouncers, let's go, og han har shotgun. Perfekt. Og klokken er 4. Nu skal jeg bare holde mig i live. Jeg skal ikke dø. Jeg har ikke lyst til at dø. Lige nu der undgår jeg samtlige fights. Jeg skal simpelthen ikke risikere et eller andet dumt. Eller måske så alligevel. Det kan være lige... Fuck. Nu får han lov til heal. Det er dumt, fordi jeg ikke kan finde ud af at launch. Ja, det var ikke kønt. Wait. Der er en tilbage. Jeg bliver siddende i busken. Jeg skal finde ud af, hvor han er. Jeg skal ikke risikere, hvis nej. Han er der. Okay. Nogen vil kalde det teamings. Andre udnytter situationen. Ja, kom så. This could be the one. Nu ender jeg at choke rigtig meget. Og det er slet ikke usændeligt, det er set før. Ej, det er sådan. Det var vist sidste forsøg. Jeg er glad for, at det er ham, der er tilbage. Fordi jeg gik i panik, og havde det været en god spiller, så er jeg død. Vigtigt. Og så lige sidste game. Perfekt. Det kan blive bedre. Stærkt. God egentlig at slutte på. Det er perfekt. Så er nok næsten også kommet en... Når man er en ny Wild Week. Jeg ved ikke, om de har op... Jo. High-tech hijinks. Så det er noget med, at deres, den her Wild Week, det er nu, at der er større spawn rate på de her ting. Ja, så var den anden federe, synes jeg. Også som det var lidt træls at blive riftet væk på. Rift kunne godt være lidt... Der kunne være lidt mange af dem. Bouncers var dejlige. Dem kunne jeg så godt lide. Og dem håber jeg da tilbage næste sæson sammen med Hunting Rifles. Jeg er godt tilfreds. Det er. Og hvis du kunne lide videoen, hvor jeg meget gerne smide en like og abonner på kanalen, så kæmpe stor pris på. Så må jeg have en rigtig god dag. Og weekend. Bye.